fleste af os har jo nok stået og beundret månen, når den står og lyser på vores himmel. Man kan faktisk med det blotte øje se landskaber på den side af månen, der altid vender mod os. Og nogen har måske også tænkt over, hvordan der egentlig ser ud på bagsiden, altså den side, vi ikke kan se. Vi tænkte jo nok, at den mindede om den side, vi kan se, men da de første billeder blev sendt tilbage fra månens bagside, viste sig faktisk, at den ser fuldstændig anderledes ud.